Jeg har bare fået øjnene op. Jeg vil ikke være med mere. Forbrydelse betaler sig ikke. En til. Kællinger og socialfiduser er altså noget gas. Fej for satten. Det er sgu sørgeligt. Sørgeligt er det. Nej, det er ikke sørgeligt. Tværtimod, det er en stor lykke, hvis I bare alle sammen kunne forstå det. Sørgeligt, siger jeg. Vi skulle snart ikke flere fagfolk tilbage i branchen. Det er ikke andet end amatører, fuskere og civilister alle sammen. Hvornår har du måske sidst set et ordentligt sprængt pengeskab? Jeg spørger bare. Snart ikke andet end sparekasser, nissehuer og vandpistoler. Jeg har lært af mine fejltagelser. Og det kalder de et bankkup for her, bevares. Det kan hver idiot finde ud af. Må jeg bede om et ordentligt professionelt stykke håndværk? Det var ikke min skyld. Det var et uheld. Jeg havde planlagt det hele. Jeg kunne ikke gøre for det. Hvad fanden? Manden er skidefuld af nerver. Det skulle du sgu bare have sagt. Det går over her. Det går sgu over. Det kommer fandme ondt for dig, kammeraten. Det må du selv om. God bedre. Kom så, Benny. Så går vi. Ja, jeg kommer nu her. Sørgeligt. Kraft, hjemme.